Når man komponerer musik, så er det almindeligt, at man har visse instrumenter i tankene. Jeg er så heldig stillet, og dem er os, der skriver til radioens Big Band, og har gjort det i længere tid, er så heldig, at vi kan skrive ikke alene til instrumenterne, men også til dem, der spiller de instrumenter. Vi kan altså spille til mennesker. Skrive til mennesker. Vi kan skrive til mennesker, der spiller. Og det er en optimale opgave, synes jeg. For det tilføjer et element i musikken, som er en form for personlig forhold til ikke alene musikken, men også til den person, som skal spille det. Og jeg har i det ånd skrevet et stykke til Uffe Karsgaard, tenorsaxofonist, og den hedder Uffes Solo. Thank you.
Man hører for sjælen, altså, synes jeg, Uffe Karsgaard.